Hej, jeg hedder Stine, og jeg er jordmor. Jeg får indimellem sådan et helt stilfærdigt spørgsmål til kønsbehåring. Er der egentlig noget, der er rigtigt eller forkert og bedst eller knap så godt, når man skal føde? Bør man køre fuld busk, eller er det bedst lige at få klippet? Skal man trimme? Burde man i virkeligheden skrabe eller en voksbehandling? Der er simpelthen så mange muligheder. Hvad er der noget, jordmøderne foretrækker? Og som udgangspunkt vil jeg sige, at du kan ikke rigtig gøre noget forkert. Hvordan du ser ud dernede er ikke noget, vi sådan på nogen måde forholder os til, eller som forstyrrer os i vores arbejde. Så om du har fuld busk, eller om du er helt nyvokset, det handler om dit eget temperament og hvad du selv har lyst til. For min skyld, så kan du se ud lige præcis på den måde, du helst vil. Og til dem, der måske bekymrer sig lidt over, om jordmøderne nu lige holder øje med det, og er det nu ikke lidt irriterende for os, at der står skægstubber dernede? Nej, vi har simpelthen set så utrolig mange tidskroner, og vi kan ikke huske, når man lukker døren bag sig, jamen, så har man ingen erindring om, hvordan du så ud forneden. Så vi er ligeglade, gør det, der passer dig selv bedst, og i slutningen af graviditeten kan det være svært at komme til dernede, så lad være at anstreng dig for at holde det trimmet dernede, så du får skåret dig og får sår. Gør det, der giver mening for dig. Gør det, som dur for dig. Vi er fuldstændig ligeglade.